하고 진짜 나와야 되죠. 진짜 나와야 되죠. 예예예 아싸 아싸 또야 입맛 아싸 아싸 진짜 나와야 되고 와 재미야 기다려요 재미야 기다려요 비지야 때 비지 뛰어 가라 재미야 라고 비지야 미 Ikke glad i Tak dog. Som I ser, den er usendig, den er en grob chili og... Azai chi der, vi er en gula. Azai chi der, azai chi der, azai chi der, azai chi der, azai chi der. Han i lom. Han i gai sam. At du i lom. Du er den du bæs, du nægge. Du må lave ud på fedt, og der er hyggeligt. Vel, der er hyggeligt. Det er ved at have en business vel. Men så er alle i ved, du har været tæt.